Hvis du er lige så vild med pastelfarver som mig, så skal du bare se mit merchandise. Vi har blandt andet hoodies, kros, klistermærker og muleposer, og alt det kan du finde på beduna.dk. Vi er endnu en gang tilbage i Planet Coaster, og tusind tak, fordi I tog så godt imod den første episode i den her nye serie. Det virker som om, at der er mange af jer, der har ventet på, at jeg skulle lave Planet Coaster igen, og det kan jeg godt forstå. Vi kæmpede jo lidt med økonomien i sidste episode. Vi har lavet 2 forlystelser, men vi har virkelig behov for snart at få noget profit. Og det skal gå stærkt. Det skal det altså. Jeg overvejede lidt, om vi skulle tage endnu et lån. Fordi det føler jeg lidt, at vi har gjort før. Taget sådan et lån på 20.000 også. Og så er det bare gået super godt. Men det er også mange penge, ikke? Det er mange penge. Lige at låne. Umiddelbart kommer vi jo nok til at være nødt til at tage et lån, hvis vi skal lave en forlystelse mere. Det kan man sige. Der er jo ikke rigtig nogen vej udenom, hvis ikke vi har råd til nogen forlystelser. Og pengene går ikke rigtig op. Så skal vi ikke bare gøre det? Tag chancen, gå ind og... det kunne også godt være, at vi skulle gøre det her. Måske lave sådan en... men vi har ikke råd til at forny den igen bagefter. Jeg tror altså, vi prøver at lave sådan en marketingkampagne her. Vi venter lige et øjeblik med lånet. Vi kommer nok til at skulle gøre det lige om lidt alligevel. Men lad os lige se, om det ikke bare vælter ind med gæster, efter vi har gjort det her. Det er stadig gratis at komme ind, men hvad nu hvis det koster en dollar per mand? Kan vi så tjene lidt flere penge på det, eller synes I så, det er for dyrt? Vil I gerne betale? Ja, ja. Jo. Det giver penge for at komme ind, du. Okay. Jamen, det er jo sådan set et stort plus, at folk gider betale for at komme ind. Altså, der skal komme flere gæster hernede fra. Nej, hvorfor er der tomt? Hvor er alle gæsterne henne? Vi har brugt penge på at markedsføre. Nej. Folk går bare hjem. Vi har flest familier her. Det er også det, vi helst vil have lige nu, fordi vi har kun små forlystelser. Altså, jeg tror, vi kunne godt tænke os, når vi blev større, når vi blev en mere etableret park, at det sådan bliver lidt mere blandet. Okay, der er folk på vej nu, ikke? Lad os se, om vi kan forvente det her, eller... Lad være med at sige, at vi skal bruge en staffbygning mere. Vi kan faktisk skrue op for den her, sådan, så der kan være flere i. Måske hvis vi lige gør den lidt pænere, så kan det være, at staff har det bedre med at være derinde. Men jeg ved ikke, jeg vil nok hellere lige vente med det. Fordi det koster jo også penge. Nej, det går nedad med de penge der. Er der altså en brudstyve, eller røver? Lommetyve hedder det. Det er ikke så godt, vi må fange dem. Hvis jeg så skal gå og... ham der. Han er man til ham der var lommetyve sidst. Blæktyven er så dyr. Synes du, den er dyr? Det synes de andre altså ikke. De vil bare gerne... Det er bare dig, der ikke har nogen penge. Ja. Hov, det har jeg glemt at sige. Jeg spurgte jo jer, om I havde nogle gode navne til de her forlystelser, og det havde I naturligvis. Jeg tror faktisk, de to navneforslag her kommer fra den samme person. Der er en, der har haft et big brain moment, og har valgt, at den her skal hedde Blæktønnen. Det synes jeg simpelthen var sådan et godt navn. Jeg ved ikke, er der ikke noget, der hedder Blæktønnen i et pixelinespil eller sådan noget? Jeg har sådan et minde fra, da jeg var barn. Og så er der den her, den hedder Cobra-karusellen. Og det er simpelthen fordi, at det her ikke kobraslanger. Jeg tror, det er kobraslanger. Det kan jeg simpelthen ikke sige, uden lige at undersøge det først. Altså jo, en kobraslange har i hvert fald den her hætte her. Så det kunne det sagtens være. Skal vi eksperimentere lidt med at sætte prisen endnu mere op? Nej, han vandt om. Nå, han synes simpelthen ikke, det var pengene værd. Hvad med jer? Okay, de gik ind. Altså, jeg håber på, det er okay. Det var bare lige ham der var fattig, ikke? Men det er også, altså, det er klart, hvis han synes, at karusellen er kedelig, og blæktønnen der er kedelig, så er der jo ikke noget for ham her. Så er det jo ikke vores skyld, så er det bare ham, der ikke sætter pris på stille og rolige forlystelser. Eva, vi må ind og tage et lån. Det går ikke, det her. Det gør det ikke. Finances loans. Tilføj nyt lån. Gud, man kan slet ikke låne 20.000, men man kan låne 10.000 til gengæld. Der skal vi altså bare have... Der skal vi bare have en forlystelse, de gider at køre i. Måske vi prøver med et thrill ride. Det er sådan lidt vildere. Lige nu, der vil jeg nok allerhelst have denne her. Den koster 5.500. Det er cirka halvdelen af vores penge. Jeg kan ikke huske, om gæsterne plejer at kunne lide den her slags forlystelse. Men jeg synes bare, den er ret flot. Så det er egentlig bare det. Det kan godt være, det virker som et lidt malplaceret sted. Men jeg tror, jeg vil prøve at sætte den herover, fordi så har vi... indgangen lige over for udgangen til den anden forlystelse. Så vi kommer ud her, og så går man ind her. Så skal man ikke så langt, vel? Så må vi lige se, om jeg kan finde ud af at sætte den her. Vi fjerner lige armstøtterne. Railing. Jeps, væk med dem. Dem behøver vi jo ligesom ikke. Kan vi egentlig bare bruge sådan en grid? Ej, det virker ikke her. Den duer ikke. Virker den her? Bum, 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 bum. Ja.
Altså, jeg ved ikke, hvor pænt det er, men det virker. Og så skal den selvfølgelig bare lige sidde fast her. Og så skal vi have udgangen. Den sidder selvfølgelig fast her. Så har vi simpelthen en forlystelse mere. Nøj, hvor jeg håber, at folk gider at bruge den. Hvad skal den her forlystelse hedde? Det er noget med nogle biler, der bliver skudt rundt. Kun 322 præcis, det er ikke så meget. Ja, noget med nogle biler. Noget med noget jungletempel. Noget med nogle palmer. Der er også nogle lys her. Nogle sten. Og nogle tandhjul her. What? Det ser vildt ud. Altså, er det en del af dekorationen, eller er det en del af forlystelsen? Ej, det er seriøst bare dekoration. Det er ikke engang en del af forlystelsen. Nej, hvor er det vildt. Altså, jeg elsker at bruge andres blueprints, fordi jeg kan ikke få noget at lave det her selv. Men så kan vi få lov til at få noget fedt i vores spil alligevel, ikke? Men skriv som en kommentar, hvad den skal hedde. Nej, der er blevet fanget en tyv. Det er hende der. Ha! Og så er der tre, der har fået deres penge tilbage. Nu er vi ikke lige så heldige, at vi lige kan finde dem, vel? Er du på vej over med pengene, eller? Nej, det er han ikke. Ej, det var så vildt i sidste episode, hvor vi sådan lige var sådan tilfældigt klikkede på dem, som havde fået deres penge tilbage. Det synes jeg var sjovt. Okay, det ser i hvert fald ud, som om folk godt gider at komme ind i køen til den her forlystelse, hvilket jo er glimrende. Skal den sættes op i pris? Hvad hvis vi sætter den til 8? Det kan også godt være, at den sådan lige skal bevise, at, det er, at den er det værd. Ja, de vender i hvert fald om. De synes, den er for dyr. Jeg tror bare, det er en dårlig idé at ændre på prisen sådan lige efter. Jeg kan ikke engang huske, hvad den kostede. Så nu gider folk da i hvert fald at bruge den igen. Glimrende. Så venter vi lige lidt. Den skal lige, folk skal lige blive glade for den. Og så når folk har fundet ud af, at de godt kan lide den, så kan vi sætte prisen op. Måske. Men vender I om? Nå, det er fordi, det ved jeg faktisk ikke. Nå, de fandt ud af, at de skulle på toilettet. Det er jo, hvad der kan ske, altså. Men nu må vi altså sørge for, at vi får noget profit. Jeg kan ikke vente på det profit længere. Måske skal vi skynde os at sætte en forlystelse, som kan give os nogle penge. Folk vil gerne have en gavebutik. Det er også vigtigt. Lad os sætte en gavebutik ind her, i stedet for Chief Beef. Bare lige sådan midlertidigt. Ligegyldigt med, at der er et Chief Beef-skilt og sådan noget, ikke? En hat's fantastic. Ja, den plejer at være god. Så kan folk rende rundt med sjove hatte på. Det elsker vi. Kan den overhovedet være her? Hvorfor ved den ikke det? Obstructed? Det kan jeg ikke forstå. Den vil gerne derind. Ej, ja. Så har vi en gavebutik. Så kan I godt komme og bruge jeres penge. Og skal vi lige nå at sætte en lille forlystelse mere? Det kan godt være, at vi ender med at sådan kassere nogle af de her forlystelser med tiden. Og sætte nogle større. Den her loop the loop, den mindes jeg altså også plejer at være ret populær. Men til gengæld, så kan der ikke være så mange i ad gangen. Så jeg ved ikke, om det er en god investering. Der er også denne her, som jeg egentlig tror er meget populær. Men den er bare ikke lige så flot som den her version af den. Men den har vi ikke helt råd til. Så måske vi kan starte med at sætte den her, og så kan det være, at vi kan kassere den. Og så sætte den anden på et andet tidspunkt. Den kan i hvert fald herover. Det er et godt sted at sætte den. Indgang der. Og udgang her. Og så skal vi naturligvis have en kø, og jeg tror, vi kommer til at slange den lidt. Sådan der måske. Det er en lidt mærkelig køform måske. Og så skal vi have udgangen her, og den følger måske sådan lige den bue der. Ja. Okay, så lad os lige se, om det er noget, folk gider bruge. 386, det er en bedre prestige, end vi er vant til. Hvad har den her efterhånden? 364, okay. Det var jo sådan set næsten det samme. Hvad er den her kommet op på? 451, det er blevet meget bedre. Folk har lært, at den er god. 322, ja. Rip. Men skal folk bede om den her forlystelse? Lad os lige... Ja. Okay, der er... de kommer bare sådan lidt i bølger. Jeg tror, at den er rimelig populær også. Men vi skal selvfølgelig også lige have et navn til denne her. Hvad skal den hedde? Det er sådan en karusel, eller sådan en pariserhjul-agtig, men hvor de snor rundt, og så kan de vende på hovedet, og så er... Den ligger sådan lige midt i nogle trærødder, og så er den på en stenvæg. Og når jeg sådan fortæller jer lidt om forlystelsen, så er det egentlig bare for at give jer noget inspiration til navnene. Okay, vi har for få madboder, fordi at, der er for mange gæster, der prøver at komme derhen på en... Er vi sikre på det? Hvor mange gæster prøver at bruge den her? Ej, det er jeg ikke sikker på, at de gør. 535, den er allerede blevet meget bedre. Skal vi se, om vi kan sætte prisen op? Vi starter bare med at sætte den op til 8. Ja. Vi sætter den til 10. Ja. Vi sætter den til 12. Nope. 10. Jeg mente det ikke. Okay, nu er køen bare fuld. De fandt lige ud af, at den var god, den der. Den skulle de bare bede om. Køen er så fuld, at de står oven i hinanden her i enden. Ej, hvor godt. Jamen, så kommer den helt sikkert også til at give os et profit. Vi er faktisk på et plus nu.
plus knap 700. Den her giver os et profit. Den her har ikke været der en måned endnu, så der må vi lige... Vi må lige vente og se. Men umiddelbart så forestiller jeg mig kun, at den kan give et profit, altså. Den her giver også et profit. Ja, ja, ja. Vores første lønseddel. Eller, det ved jeg ikke helt, om vi kan kalde det. Vi skal have flere kameraer, fordi at sikkerhedskurt, han kan ikke være over det hele tiden, vel? Han kan ikke se, når der bliver stjålet. Vi har låst op for den her. Et star wheel. Okay, det var måske ikke det, jeg håbede på, vi skulle låse op for. Jeg ved ikke helt, om vi skal låse op for mere lige nu. Challenge complete. Ingen mekanikere er smuttet i 2 måneder. Glimrende. Vi fik 1.100 penge. Det er jo faktisk ikke så lidt. Man har så lidt hård. Nej, nu er vi i minus igen. Hvad laver vi? Hvad foregår der? Hvor kommer det minus fra? Okay, den har over 1.000 i profit, den her. Ja, ja, ja. Så er hun også blevet fanget. Det er utroligt så mange lommetyve, vi skal have. Nå, men lad os finde nogle kameraer frem. Det kan jeg ikke huske, hvor ligger henne. Der. Jeg ved egentlig ikke, hvor vigtigt det er, at de har udsyn ud over det hele, de her kameraer. Eller om de bare virker i en vis radius. Er der nogen, der stjæler, mens de står i kø? Jeg ved det simpelthen ikke. Vi stiller en der. Måske en heromme på bagsiden, der er den heller ikke så grim. Og en her. Okay, endnu en lommetyv er blevet fanget. Sikkerhedskurt har han på forkant med dem nu. Okay, nu er der fuld i drikkevarebutikkerne igen og madvarebutikkerne. Den her, det er egentlig en butik, der ligger i spillet i forvejen. Okay, så den er lidt spændende. Det er en butik, og så er der 2 stier ved siden af. Der kunne man jo godt lige overveje. Hvad sker der, hvis vi sætter den sådan her i midten af den her, og så tager nogle stier? Så vil jeg selvfølgelig gerne lige have den i midten der, og så have den til at hænge fast der. Gud, det er en anden slags. Bum, bum. Og så herover også. Må den gerne lige ligne den der, ikke? Okay, det er lidt kaktusformet, det her. Jeg synes, det er meget sjovt. Den går igennem bygningen. Og så kan vi så stikke dem igennem her. Og så kan vi på en eller anden måde samle dem herude. Og lave en bred sti igen. Sådan der. Okay, lidt spændende. Folk vil gerne have en chief beef igen. Så skal vi bare lige have noget skraldespandsværk herovre. Ikke nogen, der smider affald. Jeg vil ikke have det. Det er min park, og det er mig, der bestemmer. Okay, det vi betaler mange penge for lige nu, det er hovedsageligt, at vi betaler tilbage på vores lån. Hvilket jo er fair nok. Så måske vi bare lige skal vente lidt. Måske vi skal betale lidt langsommere tilbage på lånet, sådan så vi ikke ender med at bare sådan gå konkurs. Hvad hvis vi siger 250 per måned, og den her, der siger vi 1000 per måned. Så betaler vi lidt langsommere tilbage. Der er selvfølgelig også renter på, så det tager længere tid. Men vi skal jo ikke gå i minus. Jeg tror til gengæld, vi er der nu, hvor at vi måske bare kan lade den køre. Og så tror jeg, at vi bare kommer til at betale dem tilbage over tid. Det ser også ud, som om vi i perioder kommer lidt i plus igen. Så det er ikke et minus, der bare bliver større og større. Men det tager godt nok lang tid at betale dem tilbage, ikke? Lad os lige se, hvordan det går. Så længe der ikke er nogen forlystelser, der går i stykker, så tror jeg, vi klarer den. Og så tror jeg, jeg bygger lidt pænt herovre ved vores staffbygning i mellemtiden. Jeg har fået pyntet vores personalebygning lidt her. Det er pyntet. Den hedder stadig kun 38%. Hvordan kan det være rigtigt? Nå, jeg synes, jeg havde gjort så meget. Jeg synes, det havde gjort det pænt. Nå. Og måske sådan noget som det her. Det er sikkert også noget, de godt kan lide. Så kan vi lave sådan en kran til sådan en kasse her. Jeg ved ikke lige, hvad den skal hænge i nu, men jeg har en kran. Og der er også alle de her gears. Den drejer også. Jeg skal bare bruge en pind eller et eller andet. Noget, den kan hænge i. Ja, sådan en stolpe her, ikke? Og så bare noget træ. Ja, det var det. Ikke den. Ikke den. Den her, den passer godt til. Lad os tage den i en lidt lavere version. Og så sådan en her, der hænger ud over. Ej, den kan ikke drejes. Kan den ikke ligge vandret? Hvorfor kan den ikke det? Det er da fjollet. Nå, men den her, den kan da godt ligge vandret. Det kan jeg da se. Den er lidt bredere end den første, men det gør ikke noget, vel? Det gør noget. Vi er nok nødt til at lave 2 af samme slags. Så hænger der sådan en fin kasse der. Nu må de da synes, har flot. 42%. Ja, der kommer flere ting rundt om, ikke også? Det kommer med tiden. Nu må I være tilfredse med det. Og så sørger vi lige for, at der kan være en mere i. Har vi ikke snart udbetalt vores lån? Ej, vi er stadig bare langt bagud. Hvad hvis vi sætter den her op til 500 igen? Den vil vi gerne af med. Det var det lille lån. Nu er der 3 måneder tilbage af det. Hvad nu hvis vi bare lægger det hele på en gang? Vi siger... Nå, vi kan højst sige 750 om måneden, eller hvad? Nå. Vi kan bare gøre sådan her. Pay off loan. Bum. Sådan. Så har vi betalt det ud. Den skulle jeg lige... Den havde jeg glemt, den knap der, ikke? Ja. Så har vi betalt halvdelen af det her.
Vi kører med lidt profit lige nu, så det ser meget godt ud. Selvom vi kun har 400 bucks. Vi skal bare af med det lån, så vi kan begynde at tjene nogle penge igen. Og jeg synes, vi har en god base til at tjene penge. Vi har 4 forlystelser nu. Og den her, den klarer sig super godt. Okay, faktisk kun 630 profit. Skal vi se, om vi skal sætte den højere nu? Siger de, den er for dyr? Nej, de siger, at køen er fuld, hvilket ikke er helt forkert. Så må vi lige holde øje med, om folk begynder at sige, at den er for dyr. Det kan vi jo se, når vi lige tømmer køen her. Lad os se. Så er der plads igen. Okay, folk går stadig ind. Jamen, det er jo bare glimrende. Måske vi også lige skal have lidt picnicbord her. Fordi der er så meget plads her, og alle kommer ind og siger, ej, der er så meget plads i den her park. Ja, det er der. Men skal der være så meget plads? Vi smider affald på bordet. Vi er nødt til at bruge pladsen på et eller andet, ikke? Ej, vi kan lade os, som om der er ild heroppe i den her. Ej, det er sjovt. Sådan der, prøv lige at se. Altså, hvad siger I til det nu? 46%. Okay. Jamen, skal vi lige gennemgå priserne til vores forlystelser igen? Der er rigtig mange, der står i kø her. Jeg overvejer lidt, om vi skal flytte indgangen herover, fordi der vil være kortere vej. Men samtidig, så er der ikke rigtig noget at lave lige her. Den tror jeg lige, vi fikser. Så kan vi have en indgang til en anden forlystelse der, ikke? Nu mister vi naturligvis lige lidt penge på det her. Fordi vi er nødt til at smide alle ud af forlystelsen. I virkeligheden, så er jeg ikke sikker på, at det overhovedet vil være kortere vej, det her. Sådan der. Så går man ind der til forlystelsen i stedet for. Men skal vi lige prøve at sætte prisen op? Vi prøver at sætte den op til 10. Okay, de vender om. De gik ind et andet sted. Men der er faktisk nogen, der går derind. Jamen I? Ej. 8. Der er stadig nogen, der vender om. Men det er fordi, de ikke gider at stå. Nej, det kan ikke passe. De gider det simpelthen ikke. Jamen, så sætter vi den til 7. Den må bare ikke koste mere, åbenbart. De vender stadig om. Jeg ved ikke hvorfor. Måske havde de bare ikke lyst. Altså, det kan også godt være, det bare det. Hvad med den her? Den koster stadig 6,5. Folk står i kø til den. Altså, lad os prøve at sætte den til 8. Så kan vi lige se, når folk forsvinder fra køen her. Ja. Hun sagde faktisk, at den er enormt billig. Jamen, så lad os banke den op på 10. Ja, det ser ud som om folk går derind. Når der er plads i hvert fald. Altså, jeg tror, det er fint. Jeg tror, det er fint, at vi lige har sat den op i pris. Så kan vi også få lidt højere profit. Og det ser faktisk bedre ud nu allerede. Lad os lige gennemgå den her også. Den koster 10 lige nu. Lad os prøve at sætte den til 12, og så se, hvad folk siger til det. Ja, umiddelbart, så er det fint. Men hvad skal du? Hvad skal du? Er du en lommetyv? Nej. Jo, jeg håber bare nogle gange, jeg lige kan fange en lommetyv. Altså, jeg tror, jeg bliver ved med at gøre sådan, så der er plads til flere inde i den her, men... Måske det bedre kan betale sig bare at købe en mere. Vi kan lige gemme den som et blueprint. Så har vi vores egen lille staffbygning, ikke? Så sætter vi en mere lige her, hvor den ikke sådan rigtig lige generer gæsterne. Så har vi 2. Den har 100% i scenery, den her. Det er godt. Og så tror jeg snart, vi skal prioritere at få nogle flere butikker. Men det kommer vi simpelthen til at kigge på i næste episode. Vi har allerede lavet 2 forlystelser i den her episode. Tænker, det er måske lidt overdrevet at gå i gang med noget mere. Men husk at skrive, hvad du synes, de 2 nye forlystelser skal hedde. Der var denne her, og så var der denne her over. Det kunne være super fedt, hvis du har et godt forslag. Jeg har ikke lyst til at finde på noget selv. Du må også gerne skrive, hvis du har særlige ønsker til, hvilke forlystelser vi skal lave i næste episode. Men ellers, du skal have 1000 tak, fordi du har set med. Det sætter jeg mega meget pris på, og ellers så må du have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!